Hej med jer. Jeg har lige forsøgt at lappe en køler til en Kawasaki 1500 kubik. Jeg har brugt epoxy med aluminium i, og den ser sådan her ud og kommer fra Amazon. Jeg har så pumpet 6,5 psi ind i systemet, og det eneste sted jeg sådan lige kan se det bobler lige nu, det er her ved korkproppen, jeg har sat i den ene ende, og en korkprop i den anden ende, og så har jeg sprøjtet hele gitteret med sæbevand, og der er ikke noget der bobler, enten herovre problemet det var, men det er så stoppet nu med epoxyen. Nu monterer